Det første, jeg godt kunne tænke mig at høre, det var den der, og det er det mest konkrete, der er blevet nævnt flere gange i dag. FN's handicapkonvention har vi af en eller anden grund ikke ratificeret herhjemme. Som udenforstående, bizart, hvorfor har vi ikke det? Jeg ved ikke, om vi skal starte med at spørge Dansk Folkeparti nu i regeringens fravær. Det er jo, kan jo være lidt tarveligt, men det er, at du repræsenterer dog Støttepartiet. Hvad siger I i Dansk Folkeparti til det? Hvorfor ikke bare sætte grusedullen? Jamen, jeg ved, den er blevet diskuteret nogle gange, og jeg ser da helt sikkert, at den her handicapkonvention burde ratificeres, fordi det er en af de lovbefæstede, både for altså alle handicappede, psykisk som fysisk, der gør, at vi bliver ligestillet. Ja, så det mener Dansk Folkeparti altså, det burde. Det mener jeg i hvert fald. Det mener du. Det der har været diskussion om, det er tillægsprotokollen. Ja. Og der er vi måske lidt uenige med de andre partier. Nå, men det er jo den, vi taler om. Det er tillægsprotokollen. Klageretten. Ja. Vi taler om det, der giver handicappede af forskellig art mulighed for at klage til en international instans. Klageretten. Okay, så har jeg misforstået. Okay, så lad os lige klare. Hvorfor vil Dansk Folkeparti ikke være med til at ratificere den? Vi mener, at vi har mange andre klageinstrukser herhjemme, eller hvor du kan klage. Hvorfor skal vi sætte det uden for Danmark? Det synes vi, det er vigtigt, at vi bibeholder det her. Det har vi dog på mange andre afgørende områder. Menneskerettigheder, for eksempel. Men vi synes, vi burde have den herhjemme. Okay, kan vi få en reaktion på det? Hvad siger I andre til det? Line? Enhedslisten? Jo, altså resten af oppositionen, eller hele oppositionen, har fremsat fælles beslutningsforslag om, vi mener, at vi skal ratificere tillægsprotokollen. Ja, og hvorfor det, når man fordi nu har vi andre? Fordi vi mener, at det er rigtig vigtigt, at man har muligheden for at klage. Hvis man ikke kan komme igennem i sit eget land, så kan det have en betydning. Det kan påvirke det flertal, der sidder af politikere, hvis der kommer lys på fra andre lande om, at her er der altså et problem, her er der en mangel. Og det kan også gøre, at man internationalt samler op på, at der måske er flere lande, hvor der er lignende problemer, og det bør man gøre noget ved. Ja, og hvad er grunden? Altså, når man nu siger, at der er jo masser af steder, man kan klage herhjemme, hvorfor skal man så have flere steder, man kan klage i udlandet? Er det ikke bare at gøre det kompliceret? Jamen, det man kan klage over i Danmark, det er jo, man kan klage, hvis ikke man får det, man har ret til ifølge loven. Men hvis nu det, man vil klage over, det er, at loven giver en elendige vilkår. At hvis for eksempel døve vil klage over det nye lovforslag, der er om, at de fremover får ret til 7 timers tolkebistand om året, at det synes de ikke helt er nok til at kunne være med i et socialt liv. Så vil svaret bare være herhjemme, at sådan er loven. Ja. Ja. Hvad siger du til det? Det lyder sgu meget logisk. Okay. Jamen jeg kan da godt se, men principielt har vi jo andre steder, når du så klager. Ikke over det. Om andre ting, hvor du så også siger menneskerettigheder, jamen så bliver det jo ikke ændret af den grund, fordi du kan klage et andet sted. Jo, hvis og vi har underskrevet protokollen, så bliver det kommer nogen og fortæller os, at vi gør noget forkert i Danmark, og de mener, vi skal gøre det om, så det er jo ikke sådan, vi retter ind. Altså, det må da være bedre, at vi har en instans herhjemme, så vi kan klage til. Men kære ven, hvis vi har skrevet under på, at vi retter ind, så retter vi jo ind. Det er jo hele det internationale forpligtende samarbejde. Ja, men vi mener, at vi skal gøre det her hjemme. Og okay. Så vil jeg så sige, at den ligger under vores handicapordfører, så det er ikke mig, der arbejder med den. Nej. Så lad være med at bo mere ind. Det er sådan, at FN's højkommissær for menneskerettigheder udtrykkeligt har meldt ud, at de lande, der har ratificeret FN-konventionen, og det er jo blandt andet Danmark, kan ikke lovligt opretholde særlovgivning om frihedsberøvelse af mennesker på grund af psykisk sygdom, eller på grund af psykisk sygdom plus noget andet. Man bliver nødt til at sige, at han har afviklet den slags lovgivning, og så må man lave en generel lovgivning, der gør, at man kan gribe ind over for mennesker i al almindelighed i visse situationer. Han siger også, at lovgivning, hvor man siger, at psykisk syge og udviklingshemmede ikke har ansvar for vores handlinger, og dermed er straffri, kan heller ikke opretholdes, fordi konventionen siger, at vi har vores fulde ret til at handle under, og dermed også ansvar. Det betyder, at vi også, ifølge højkommissæren, må holde op med at sige, sindssygt, der begår noget kriminelt, skal ikke straffes, men de skal dømmes til behandling og bliver i virkeligheden dømt langt hårdere. Det er jo sådan i dag på en lukket afdeling. Hvis vi bliver udsat for overgreb og mishandling, vi får ikke lægen eller personalet straffet for det, de gør mod os. Men hvis vi åbner munden og siger 3 forkerte ord, eller kommer til at røre ved en anden for at forsvare os, så bliver vi slæbt i retten og dømt til behandling. Det er derfor, der bliver flere og flere såkaldte kriminelle sindssyge. Men nogle af jer politikere, der har tænkt at følge op på, hvad højkommissæren udtrykkeligt har sagt, lov om tvang i psykiatrien skal afskaffes og erstattes af en generel lovgivning om nødret. Det, jeg siger nu, det er ikke min egen holdning. Jeg er ikke jurist.
Men jeg har faktisk stillet de samme spørgsmål til ministeriet, til Sundhedsministeriet, og fået at vide, at man ikke er enig med højkommissærens fortolkning. Så det må jo komme an på en test et andet sted, om hvordan vi kan få nogle andre svar ind. Men regeringen har i hvert fald svaret, at de ikke er enige.